What it motherfucking? Dreng og piger, vi er tilbage med noget mere Tinder. Jeg ved godt, gutters, at jeg har spammet de her Tinder-videoer, de her Tinder-uploads. Men I elsker dem, jeg elsker dem, alle ser ud til at elske dem. Så hvorfor ikke blive ved? Som mormor sagde, hvorfor stoppe, mens lejen er god? Vi har switchet det lidt op, Brønner. Jeg har fået en anbefaling fra ingen ringere end min far. Tro det eller ej, mine forældre ser mine videoer, og de er meget stolte. Stop the cap. Men min far sagde til mig, min søn, okay, det sagde han ikke. Hvis du ikke skifter din lokation til Aalborg, så kunne du lige så godt have været en plet på lanet. Det var sådan basically det, han sagde til mig. Så vi har skiftet til Aalborg. Vi skal gøre far stolt i dag. Allerede, jeg ved ikke lige, Pauline, der er no way, du er fra Aalborg. 122 km væk. Signe dog, okay? Okay? Signe er en baddie. Prøv lige at se det der timeglas ass figure. Jeg fucker med det. Lige meget. Tiffany dog, okay. Jeg kan allerede mærke, at det er en rigtig dårlig idé her Tiffany med i videoen. Lad os bare skynde os videre. Det er et match. Lad os bare lade være med at lege med ilden. Der er ingen grund til at lege med ilden nu om dagen. De der LBTG mennesker, dem skal man altså ikke fuck med. Jeg kan allerede mærke, at i dagens video bliver en klassiker. Prøv lige at se alle de her baddies. Prøv lige at se, holy fuck, jeg har faktisk mange matches. Okay, måske ikke så mange igen, men det er mange for mig, okay. Og selvfølgelig har vi også fået nogle beskeder. Oh shit, der er kommet nogle nye beskeder, jeg ikke har set. Fedeste YouTube-video. Okay, Victoria, hvordan går det fedeste YouTube-video? Vi er allerede in this bitch. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder Victoria en bitch. Det mente jeg selvfølgelig ikke. Jeg kunne aldrig nogensinde finde på at kalde en kvinde for en bitch. Er jeg blevet en kendis på Tinder, eller hvad fuck sker der? Men vi kan da ikke benægte at sige, at Victoria, hun er en baddie, og det er bare straight up facts. Victoria, første YouTube video. Med vi laver en video. Den kan bare ikke komme på YouTube. Oh, he is back. Han er tilbage. Prøv lige at se Emma her. Hey Emma. Hey skat. Hej mami. Cecilie, hun skriver, hvad siger du til, vi leger sammen med glæde? Med lege, men jeg kønslig omgang, det må du gerne lige definere. Sex. Okay, lad os se, ellers vi har Mathilde her. Hey Mathilde. Baddie, ja tak, giv mig det 20. Ellen her, Ellen, smuk pige. Lad os se, der er ikke så meget at sige til Ellen andet end, hun elsker yoga. Ellen, hvad siger du til, vi dyrker noget yoga sammen? Let's go. Christy her. Need a sculptor with a hefty long chisel. Jeg har noget long for dig, Christy. Og med long, der mener jeg 2 cm. Ned til jorden, åben, rigtig glad for øl og bare mega frisk. Rebecca, du viser ikke dit fucking ansigt. Hvorfor være på Tinder uden at vise dit ansigt? Hvad sker der i dag? Okay, vi skifter tilbage til Odense. Okay, vi er tilbage efter tekniske problemer. Vi er tilbage til god Odense. Prøv lige at se Sofie her. Prøv lige at se, det er det her, jeg har savnet. Det er det her, jeg kan huske. Det er det her, Tinder er for mig. Og det er faktisk en god lærerig ting, gutter. Nogle gange skal du bare ikke lytte til dine familiemedlemmer. For eksempel, min mor og min far, de siger altid, tag en uddannelse, bliv til noget, du er en taber, vi er ikke stolte af dig. Og gæt hvad, jeg sidder og laver fucking Tinder-videoer. Og jeg lever og lider, bro. Ikke så meget der. Sofie, selvfølgelig ja til det. Mette, ellers tak. Anne-Sophie, holy shit, hun ligner en, der er lige stået op. Hey, det kan vi ikke sige nej til. Trine dog, okay. Hashtag Svaneflex, okay. Trine, er du mentalt okay? Der er tydeligvis et eller andet galt med Trine. Det tør jeg simpelthen ikke begå mig ud i. Ida 21, forestil dig en 80-årig dame fanget i en krop i 20'erne. Det er mig. Okay, Granny, shit. Du må gerne være min mormor, så siger jeg ikke mere. Ja tak til det. Thea der, og en MILF, 29 år, en MILF. Holy shit, nogle stramme bukser, Thea. Ja tak til det, en lille MILF, det kan du da ikke sige nej til. Emma her er fucking sød og godt. Boring. Men ja tak til det. Emma, okay, lad os lige drop noget godt game til Emma her. Du er pæn, fucking klar. Nej, Emma hun er faktisk pæn, der er intet dårligt at sige om Emma. Malene her, okay, en pige der træner. Hvad er det her, hun er nede og reddet børn i Afrika. Okay Malene, go girl. Jeg kan lide det, ja til det bro.
Karoline, okay, Karoline, jeg ser dig. Det er jo nærmest synd, vi har swipet med så mange smukke, dejlige piger, og vi ikke har skrevet til dem. Prøv lige at se Emma her. Prøv lige at se Emma. Oh my god, Emma. Jeg bliver nødt til at skrive til Emma, no joke. Jeg bliver nødt til at skrive til Emma, brønne. Holy shit, en baddie. Og hun har en kat, det har jeg også. Vi har så meget til fælles, Emma. Vi har så meget til fælles. Der er no way, at hun overhovedet svarer på den. Jeg bliver nok blokeret af Emma, men prøv lige at se Emilie her. Okay, lad os rent faktisk lige prøve at spytte noget godt game. Prøv lige at se, vi kan se her, vi har et lille røvbillede. Skider du med den røv? Godt game. Gutter, skriv i kommentaren din bedste pick-up line. Matter of fact, det behøver ikke engang være en pick-up line. Bare skriv noget, du gerne vil have. Jeg skal skrive til en pige, og så laver jeg en video med det. Det er måske det eneste håb, vi har for rent faktisk at få en dame. Cecilie her, hun er en 10 ud af 10, det kan vi da ikke benægte. Sofie. Tror jeg har 47 kroner. Tror du ikke, hvis jeg var rig, jeg allerede vil have en baddie ved min side? Liva, lad os få et NBA-barn. Jeg er vild med den idé. Lad os. Okay, Emily her. Emily er et nyt match. Emily, hun er fræk. Jeg har kraft. Vil du være mit make-a-wish? Men ja, drenge og piger, tusind tak fordi I gad at se med endnu en gang. Hvis du vil være en lækker mand, så smid lige et sub. Vi er så tæt på de 10.000 subskutters. Det kunne altså være en drøm, der kommer i opfyldelse. Ellers så, uanset hvad, må I have en immakulerende dag.